Yes, det her, det er min anden model, og som I kan se, at en flyvemaskine har to vinger med en hale til at balancere flyet. Vingerne har en form, som skaber opdrift ved hjælp af højtryk ved en konstant fart. Ja. Se, så har jeg udstillet her med pinde for at holde vingerne lidt mere oppe. Flappen op her, for at sørge for, at den laver en mere opdrift. Så skal vi lige give den en test. Vi lige prøver herfra hurtigt. Ja, det var jo ikke dårligt. Test nummer 5. Ja! Ja! Godt bedre. Test nummer 7. Åh, oh, shit! What the fuck? Skot, benen røg af! Okay. Ja. Prøv lige noget nyt. Flyvetest nummer 6. Dobbelt så meget vægt, for at se, hvor langt den kan flyve ned. Fuck.